Og du kan ikke se det, hvis du vil købe det. Og det er sådan en. Sådan en skal vi også have. Ja, det lyder godt det der. Au! Det lyder rigtig godt, fordi det starter. Nu kan du se, når vi er inde i parken, der er der 500-300 motorcykler. Ja, det gør I hver år, gør I ikke? Jo, Parken der. jeg var ikke herinde i år. Når de åbner, så kommer vi ind. Jeg har ikke tid i år. Nå. Ja, jeg er stor legeplads. Ja, der er den. Det er. Den har vi også gjort i mange år. Han er jo ikke så gammel. Er den ikke så gammel? Nej.